Velkommen til Outfitter-kompagniet. Jeg hedder Willy Enberg. Jeg arbejder med mennesker, og jeg er rigtig optaget af, hvad der sker, når jeg tager en personalegruppe ud i naturen, hvor jeg udfordrer dem med spændende øvelser og aktiviteter. Jeg har fulgt en rød tråd i mit arbejde siden 1998, hvor jeg startede Outfitter-kompagniet. Og du kan læse mere om den røde tråd på hjemmesiden. Hvis du vil investere 4 minutter af din tid, så vil jeg fortælle dig om vores produkter og vise dig rundt i vores fantastiske lokaliteter her på Stevns, kun 60 km fra Rådhuspladsen i København. Endnu en gang, velkommen. Outfitter-kompagniet har hovedbase på Stevns, midt i Gyngernes land, 60 km syd for København. Vi ligger klods op af det gamle middelalderslot Gjordslev, der kan dateres tilbage helt til 1396. Lokaliteten er fantastisk velegnet til teambuilding-kurser og ligger på nordkysten af Stevns, midt ude i godsets 8 km lange skov. Her har vi Badehytten, som er en gammel bjælkehytte fra 1904. Badehytten er vores mest benyttede lokalitet, men vi har dog også gennem tiden knyttet rigtig gode kontakter til et stort antal egnede lokaliteter overalt i Danmark, hvor vi kører til, når vores kunder ønsker det. Kort efter opstarten af brancheforeningen for teambuilding og ledertræning blev Outfitter-kompagniet optaget som medlem. Vi er desuden tilknyttet brancheorganisationen Dansk Erhverv. Selv er jeg næstformand for foreningen og fungerer som formand for udvalg for etik og sikkerhed. Sikkerheden under afholdelsen af vores teambuilding-kurser har første prioritet, og betyder rigtig meget for en tryg og god oplevelse for den enkelte kursist. I Outfitter-kompagniet accepterer vi ikke, hvis der lægges pres på den enkelte kursist, og kræver respekt for et nej, også selvom andre forsøger at presse kursusdeltageren ud over dennes egne grænser. På Outfitter-kompagniets teambuilding-kurser får kursisterne både mange oplevelser og tid til samvær på en anden måde end i dagligdagen. Og undervejs afdækkes der gennem sjove og udviklende øvelser et sammenhæng mellem det, I oplever her og nu, og det, der er jeres daglige udfordringer og muligheder hjemme på arbejdspladsen. Ved at fokusere på processen i øvelserne, skabes læring og udvikling. En læring, som kursisterne efterfølgende får redskaber til at bringe med sig hjem i dagligdagen, hvor I kan arbejde videre med dem. 6 mand. Der er 4 håndtag. Alle 6 skal have fat på håndtagene. Jeg tror, det er meget vigtigt, at det går meget stille og roligt, og man lytter rigtig meget til hinanden. Hvad var jeres fokuspunkter, da I kom? Jeg mener, at det er helt afgørende for, at et teambuilding-kursus er pengene værd, er, at der gennem øvelserne skabes en forbindelse mellem intellekt, følelser og handlinger. Også selvom det er bare noget, vi leger sammen, så er de frustrationer, overraskelser, glæder og kampvilje, som vi ser hos vores kursister, helt sikkert ægte. Det, at du følelsesmæssigt kobler dig på opgaverne, betyder, at der skabes en helhedsoplevelse, præcis på samme måde, som når du løser dine arbejdsmæssige opgaver i dagligdagen derhjemme. Det, der for mig er afgørende for, om deltagelse i procesorienteret teambuilding kan rykke noget i forhold til dagligdagen, er kvaliteten af de refleksioner og erkendelser, der bliver skabt. Og jeg er rigtig, rigtig stolt af de mange tilbagemeldinger fra vores kunder, som fortæller, at Outfitter-kompagniets instruktører leverer en stor professionalisme. Du holder i den anden, og vi holder her. Men det sjove var, at det var I 4, der stod tilbage, der har de ender, der ikke er lige. Yeah. Nu føler jeg mig rigtig som sådan en paragrafrytter, der fortæller alt, de gjorde forkert. Men altså, det er jo bare, det får hjælp jer videre til næste opgave. Vi afholder ud over teambuilding-kurserne forskellige andre kurser for udvikling af medarbejdere i teams. Og blandt andet er meditationstræning blevet efterspurgt, fordi det er en effektiv måde at styre jeres stressede hverdag. Hvis du har spørgsmål til vores produkter, er du altid velkommen til at ringe direkte til mig. Og du skal vide, at du kan altid indhente et tilbud, uden at du forpligter dig i øvrigt. For mig er hver enkelt kunde en ny opgave, stort som småt, og jeg vurderer og tilpasser det enkelte kursus efter det niveau, der passer til din virksomhed og dine medarbejdere. Og det sikrer, at vi altid holder en høj kvalitet og giver en stor kundetilfredshed.